Velkommen til Politik ved Bæltet, hvor vi i dag har besøg af Fredericias borgmester, Steen Vrist. Velkommen til, Steen. Tusind tak, Thijs. Steen, du er borgmester af Fredericia. Ja. Men det er jo startet et helt andet sted. Hvor er det, du er født og opvokset henne? Jamen, jeg er født på det dengang Lemvig sygehus, og boede de første 3 år af mit liv i den lille by, der hedder Harboøre, helt op i Nordvestjylland, lige under Thyborøn. Og det er langt væk. Det er langt væk. Da jeg var 3 år gammel, der blev mine forældre skilt, og vi flyttede til Lemvig. Min mor og min søster og jeg, og boede der i 3 år, indtil vi rykkede til Hvide Sande, hvor jeg har haft hele min barndom ude på vestkysten der. Hvad er det første, du kan huske? Jamen, jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg bare har set så mange billeder af det, eller om det er fordi, jeg rent faktisk godt kan huske, at jeg gik rundt med en gipsarm. Der er også en vis sandsynlighed for, at det er sådan lige præcis, hvad for en gipsarm af dem det var. Der har været mange gipsarm i min barndom. Du var en aktiv lejende dreng, går ud fra. Det var en dreng, der, der altid skulle se mor uden hænder. Se mor uden tænder. Der skulle altid ske et eller andet. Jamen, I flyttede til Lemvig, siger du? Ja. Ja. Hvordan var det første møde med Lemvig? Hvor gammel var du? Jamen, der var jeg kun 3 år ja. I Lemvig. Der havde jeg min børnehave gang. Kan du huske, hvad det var for en tid, og hvad kørte man i på gaderne? Var det hestevogn, eller var der virkelig biler, eller hvad skete der dengang? Jeg kan sgu ikke rigtig huske så meget. Jeg kan huske, at der var sådan en bakke ned til børnehaven, og det var altså en tid dengang, hvor at man cyklede i børnehaven. Så vi cyklede, min søster, ja, der var cykelstier derned. Hun var 3 år ældre, så det var bare med at følge med. Vi blev også kørt i ny og næ, men det var en anden tid. Børnehaven slut. Du skulle jo i skole. Ja. Er det en kommunal eller privatskole? Jeg har gået på en helt almindelig folkeskole. Ja. Hvordan var det sidde der første dag i skolen og vide nu, at det her bliver altså godt nok lange 10 år, måske 11, bare i folkeskolen? Jeg husker det ikke sådan. Jeg kan huske, at det var jo en hvis alle er en lille by, og der var faktisk 2 skoler derude, og jeg kom på den, der hed Fjordskolen, som var en forholdsvis ny skole. Meget, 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 meget flotte faciliteter, og jeg tror, vi var 16 i klassen eller sådan noget. Og gode lærere. Så jeg havde faktisk en rigtig god, nogle gode år der på Fjordskolen ved Sande. Når man så når konfirmationsalderen derude, så bliver man så flyttet til det, der hedder den gamle skole. Og det var den gamle skole. Okay. Så der var et lille kulturschok der for en ung dreng i 7. klasse. Jeg tror, vi endte med at være 28 i den klasse, og noget gammelt faldefærdigt. Ja. Var det i 7. klasse, eller før 7. klasse? Ja, man flytter til 7. klasse. Okay. Så det var også konfirmationsalderen? Det var konfirmationsalderen. Blev du konfirmeret? Ja. Ja. Kan du huske, hvilken tid det var, og hvilket tøj du skulle have på, og hvordan var det i kirken? Og det var tiden, hvor at, man skulle enten have en, jeg kan sådan set ikke huske selv konfirmationstøjet, men jeg kan huske blå mandagstøjet. Mm. Det skulle helst være Balls eller Levi's. Der var ja. Dress code. Eller også så skulle det være sådan noget, det var sådan en spirende hiphop-kultur dengang, og man skulle gå i Raiders eller Redskins, tror jeg, det hed. Det var sådan 2 amerikanske fodboldhold. Det var ligesom det, der var moden. Jeg ved sgu ikke, om det bare var moden, jeg ved sande, men folk de var ligesom skåret ud af den samme form. Kan du huske situationen omkring konfirmationen, hvor man officielt trædte i de voksnes rækker? Gjorde du det? Kunne du mærke skridtet lige, da du vågnede om morgenen, at det er i dag, jeg bliver voksen, eller hvad? Nej. Jeg tror, at det, jeg kunne mærke, det var i virkeligheden, at jeg havde en rigtig god familie, både på min mors side og min fars side, der er jo smaskforkælet, den her konfirmand, ikke? Og det var vældig stort. Jeg husker, jeg ønskede mig en jolle. Det blev det så ikke helt til. Ja. Men fiskede på fjorden derude, ja. Allerede i en ung alder. Ja. Kammerater, de havde typisk, far havde en fiskekutter, men så havde han også en jolle ved siden af, og så kunne vi gå ud og fiske på fjorden og lande til auktionshallen og lave nogle ret gode lommepenge dengang. Hold op. Hvad fangede man derude? Skrubber, ja. Primært. Meget specielt derude på Ringkøben Fjord. Mm. De går som delikatesse verden over, den der lige præcis, og de bliver sendt levende rundt, og det er meget specielt. Derude. Og jamen, det var nogle rigtig gode år. Mm.
på Tyskerhavnen i Hvide Sande. Ja, ja. Efter 7. klasse, det nærmer sig jo, at du skal til at være færdig med folkeskolen. Husker du de sidste år i folkeskolen, hvordan det gik? Ja, det gik rigtig godt. Ja. Jeg kom på efterskolen. Ja, hvorhen? Jeg havde 2 år på en idræts efterskole, der hedder Lomborg, ja, op ved Lemvig. Ja. Det tror jeg var sundt for mig. Det var meget, meget, meget altså en kæftrit af retning. Okay. En grundvisk efterskole. Mm-hmm. Men med masser af idræt i. Og jeg tror, vi havde 21 timers idræt i ugen. Ja. Ved siden af en rigtig god skolegang. Ja. Så det var jeg meget glad for. Jeg har lige været deroppe for nylig, sådan for første gang i mange, mange år, til jubilæumsfest. Så. Hvordan var det at se lokaler igen og sådan noget? Ja, men det var sådan et... Ja, ja, det er et langt stort déjà vu, ikke? Ja. Meget lignet jo sig selv, ikke? Ja. Men altså, de der efterskoler i dag er jo, det er jo små koncerner. Ja, det er det. Altså faciliteterne. Ja. Altså, der er jo ikke sparet på noget som helst nogle steder i dag, der. Hvordan er det med, kan du huske, da du blev afleveret på efterskolen om aftenen, første gang du lagde under dynen og lyset blev slukket, kan du huske, hvad det gik igennem hovedet på dig der? Ja, der fik jeg sgu lidt hjemme bag, den lille dreng fra Vissanda. Det gjorde han godt nok. Men ret hurtigt, så bliver man jo en del af et sindssygt stærkt fællesskab på sådan en efterskole. Hvordan gik det op for dig, det her fællesskab rent faktisk kunne gå hen og få en stor betydning for hvordan du takler ting fremadrettet? Hvornår går det op for dig, at det fællesskab her, det faktisk er vigtigt? Og hvor stort det i virkeligheden er? Jeg tænker faktisk særligt, altså gymnastik, det sagde mig vidderligt ret meget. Okay. Men det var obligatorisk, det var ikke et valgfag. Det fyldte meget op, gymnastik. Ja. Og vi skulle ulisede rundsving og værmøller og arme bøj og stræk, og jeg fattede faktisk ikke helt, hvorfor vi skulle bruge meget tid på det, indtil vi kom til om foråret, hvor vi skulle ud og lave forårsopvisninger. Ja. Og der blev man lidt ydmyg, fordi lige pludselig kom ind i de der små idrætshaller rundt i, ja, mest af Midtjylland og Vestjylland. Og folk var faktisk kommet for at se, nu kommer Lomborg Ungdomsskolen. Jeg synes jo ikke, at der var ret mange af dem. Nogle var rigtig gode, men de fleste af os, vi skulle mildest tale halvdårligt til det gymnastik. Men når vi blev sat i procession og skulle gøre det sammen, så ser det helt vanvittigt flot ud. Så kom op og se dem nu her igen, 25 år efter at lave gymnastikopvisningen. Det kan jeg godt mærke, at der bliver det tydeligt, hvor vigtigt. Altså, alle på det gymnastikhold er vigtige. Og det var ikke mig, der lavede dobbelt baglæns salto, men jeg var god til at hjælpe med dem, der gjorde. Jeg var også god til at hjælpe med at slippe måtter og stå nedenunder, når en skulle stå ovenover. Alle havde en rolle, og det, jeg synes, det er så inspirerende at se, også den dag i dag, hvor tydeligt det er. Og det synes jeg bare, at de der gymnastik-F-skole, de er vildt gode til. Også selvom man ikke er den fødte akrobat. Efterskolen gør jo noget ved mennesker i hvert fald. Vi har hørt mange fortælle om, hvilken udvikling de er igennem. Hvad gjorde det der år ved dig at være på efterskole? Eller var du afsted 2 år? 2 år, ja. Ja. Men du har valgt 1 år ekstra så? Ja, jeg har valgt så et eller andet sted, så er det jo... Hvad har de 2 år givet dig i forhold til modenhed og mod på et liv fyldt med udfordringer? Jamen, du siger det jo næsten i spørgsmålet, ikke? Det giver jo en ufattelig modenhed. Ja. Hvad er det, efterskolen kan gøre? Hvad er det, en efterskole gør ved folk? Hvad gjorde med dig? Det kom de ikke virkelig hjem fra mors kødgryder af. Var hun så at ringe til at lave mad? Nej, min mor, hun ser med, hun er virkelig god til at lave mad. Jeg nyder, når hun kommer forbi også og gider at gøre det den dag i dag. Nej, men altså det der med at komme lidt væk fra skørterne, at komme ud og tage noget ansvar. Ja. Men også det der med at indgå sådan et stort fællesskab. Altså, det er nødt til at fungere på sådan en efterskole. Der var nul tolerance over for mobning, og altså, der var bare nogle værdier det sted der, som var helt, helt vildt gode. Efterskolen slutter. Jeg går ud fra, der er den store tudefest til sidst, eller hvad? Hvordan var det for dig at give slip på det her, de her 2 år jo, i virkeligheden? Jamen, det er virkelig som at se alle fordomme om sådan et efterskoleophold eller et højskoleophold, der slutter. Altså, så tårerne, de vælter ud af folk. Og det var jo en tid før Facebook. Ja. Og det var ikke alle, der havde en mobiltelefon. Vi var nogle enkelte pionerer, der havde fået en snedet med derop.
Så hvordan holder man lige kontakt? Ja. Der var engang noget, der hed post. Et brev. Ja. Ja. Brugte det? Nej. Nej. Men sådan er det glider igen. Ja, det gør det. Enkelte har jeg stadigvæk kontakt med. Men det er meget begrænset den dag i dag. Men det giver bare nogle minder for livet. Det gør det. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Sidste dag på efterskolen, der er en stor tudfest, du skal hjem. Ja. Alt står åben. Hvad besluttede du dig for, at du skulle bruge de næste par år til dit liv? Jamen, det første, jeg besluttede mig for, det var, at jeg ville på HTX. Ja. I Holstebro. Mm. Det var ikke mig. Nej. Det er simpelthen for meget krudt i røven til. Ja. Det er en sindssygt god uddannelse for dem, der ved det. Det var bare ikke mig. Så jeg var der i 3 måneder. Og blev så sadlet om til at gå på almindelig teknisk skole, på lærertransportuddannelse. Og kom så i lære ved en fiskeksportør i Hvide Sande. Og ja, skulle køre lastbil og gaffeltruk og pakke fisk og få forsendelser og alting til at gå op i det miljø, der var der. Og kørte så galt i bil faktisk i 99. Hvor vi bliver påkørt bagfra, og bliver sygemeldt i ret lang tid dengang. Hvad skete der dengang? Altså, hvordan gik det? Hvordan kørte de galt? Altså? Ja, det var vi var nogle 2 grupper af unge mennesker, der ude kører. Mm. Den bil, jeg så var med i, vi valgte så lige at holde, for lige at snakke med nogen, der kom gående. Ja. Det så bilen bagved, ikke? At vi havde valgt at gøre. Nej. Og så, okay. Så kørte de op bag os med ret meget fart på. Mm. Hvad betød det for dig bagefter? En sygemelding jo i hvert fald. Ja, en sygemelding og piskesmæld og prøve egentlig sådan at komme tilbage til det, men det blev aldrig rigtig godt igen. Og faktisk også ud at fiske i nogle år der. Det var måske ikke verdens bedste idé, men dårlig nok vel. Nej, det og sådan lidt on-off, om jeg lige var på havn eller i fiskeriet i nogle år. Og så til sidst sagde jeg, at det går ikke. Så jeg tog på handelsskole. Ja. Ja, lidt noget senere end de andre, jeg kom i klasse med. Men det var et vendepunkt for mig. Mm. Hvad tog du på handelsskolen? Hvilken retning valgte du? Var der retninger på det tidspunkt? Jo? Nej, det var bare handelsskolen. Okay. Du kunne vælge HH eller HG. Ja, lige præcis. Og jeg valgte så HH. Ja. Endte faktisk med at sadle om til HG. Og gøre den færdig som en HG. Mm. Jamen, jeg kom på handelsskolen ind i Ringkøbing, og blev faktisk valgt til elevrådsformand inden for sådan ret kort tid. Ja. Og det var ikke det, der var planen med at komme på handelsskolen. Planen var jo at lære noget om handel. Men jeg lærte jo enormt meget om foreningsarbejde. Mm. Og blev engageret i det, der hedder Landssammenslutningen af Handelsskoleelever. Ja. Man kender nok mest dem, der hedder DGS, af gymnasieeleverne, når de strækker land og rig rundt, så er det dem. De har en søsterorganisation, der hedder Landssammenslutningen Handelsskoleelever, og jeg blev næstformand. Okay. Og det var så i København, så jeg gjorde min handelsskole færdig derovre. Turnerede rundt på handelsskoler og meldte de her handelsskoler ind i den forening. Det opdagede fagbevægelsen, at jeg var god til. Ja. Det med at få unge med ind i fællesskaber. Så først så HK, som var den naturlige fagforening omkring handelsskoler, sagde, ham kunne vi godt tænke os, der kom til Aarhus og meldte handelsskoleelever ind i HK. Så det gjorde jeg et år. Mm-hmm. Og så var det, at det var min fagforening, tilbage til fiskeriet og transporterhvervet, 3F, de så sagde, vi har en stilling nede i Region Syddanmark, ja, hvor du skulle lave det samme. Bare din egen fagforening. Men det er jo en helt anden dansk del, jo. Ja, det var en helt anden dansk del. Hvad tænkte du om det? Jamen, det var jo en fin. Altså, jeg har aldrig været sådan på den måde så rodsat, at det var sådan set helt okay med. Da vi boede i Aarhus, havde vi 2 indbrud. Vi boede sådan lige i randområdet af Gellerupparken. Okay. Og jeg husker sådan en anden gang, da vi havde indbrudt nu, havde vi fået sat alarmsystemer op og spørger betjenten, hvad skal vi gøre? Altså, ja, I skal flytte.
Ja, okay. Så gjorde vi jo det. Så var der ikke så meget om. Og så var det jo så, at vi kom til Fredericia. Ja. Nu siger du vi. Ja, det var min daværende, som jeg har to drenge med. Okay. Ja. Da vi ventede den første, der flyttede vi herned. Okay. Ja. Hvor endte du henad, inden arbejdede du skulle bo et sted? Hvor endte I med at bo henad? Vi endte med at bo inde i Dronningsgade. I Fredericia simpelthen? I Fredericia. Ja. Okay. I et lille bitte byhus, vi havde lejet. Og det kunne lige så godt bare være et kort oplevelse. Altså, men og valget faldt egentlig på Fredericia. Hendes forældre boede på Østfyn. Min mor bor nu på det tidspunkt i Aarhus, og min far bor i Esbjerg. Det var så meget fint. Og så, det er meget centralt. Og så som konsulent i fagbevægelsen, hvor man kører land og rig rundt, ja. Jamen, det var perfekt. Ja. Og havde været feriebarn hernede. Mm. Min moster og onkel og så deres børn har boet hernede i mange år. Og ringer så til min fætter og siger, kan du ikke lige prøve at kigge i ugeavisen, om der var nogen, der var inde i Dronningsgade, så kører vi ned og kigge på det. Mm. Hvordan var det, nu ved jeg godt, du sagde, at du var ikke så rodfæstet, men at flytte, det betyder jo altid et eller andet, tænker jeg. Hvordan var det, hvad var det fred til kunden? Havde du øje for det på det tidspunkt? Jamen det, jeg havde øje for på det tidspunkt, det var jo beliggenheden. Ja. Og når man er vokset op i Hvide Sande, ja, der skal nok til at slå vandet i hvert fald. Jamen det var sådan, altså vandet, det er jo, det ville jeg have det svært uden, uanset hvor jeg er. Mm. Men når man er vant til, hvis man skal i biograf, så skal du køre enten 80 km til Herning, Esbjerg eller Holstebro. Ja. Medmindre du vil se en forestilling ind i Ringkøbing, hvor det er sådan på borde, man sidder ved med kaffekander, og så kan man se Bodyguard, eller hvad de nu er kommet til derude. Mm. Så kom det så en by, hvor alt er inden for rækkevidde. Mm. Mm. Det var det jo også i Aarhus, bestemt. Også i København. Men altså, jeg synes bare, at det var sgu sådan, så nemt. Mm. Hverdagen begyndte at hænge sammen for os. Mm. Og så får vi egentlig den idé, at vi vil bygge et hus. Ja. Hvor gammel er du der? Hvad er det? Hvor langt er vi? Jeg har været en 7-8-20 år. Ja. Og fik en byggegrund. Ja, det fik vi ikke. Det betalte vi. Ja, det tænker jeg. Hvorhen af? Ude i Sønderskov. Ja. Hvor der var kommet udstykning dengang derude lige over for Energinet. Ja. Og byggede så et hus derude. Og det tror jeg sådan set, det har været noget af det klogeste, jeg har gjort i mit liv. Sådan, fordi jeg blev simpelthen så glad. Jeg kan næsten ikke forestille mig at bo andre steder. Nej. End lige der. Det er absolut det længste sted. Det sted, jeg har boet længst i mit liv. Uden sidestøring. Og det fungerer så fint til mig. Du har jo beskæftiget dig meget med fiskeri og transport og sådan, men du havner jo i 3F. Ja. Hvordan gjorde du det? Det gjorde jo ved, at jeg havde den der år der i HK, hvor at 3F jo så ligesom rækker ud og siger, at vi har noget, der måske kunne være noget for dig. Ja. Hvad var det for en stilling, du egentlig har haft en del år der efterhånden? Jamen det, jeg arbejdede mest med, indtil man ikke kunne det mere, det var ungdomskonsulent. Men på et tidspunkt, så er man jo ikke ung mere. Mm. Så det har været sådan noget med at få unge med ind i fagforening. Ja. Og forklare unge om betydningen af fagforeninger. Og så skete der efter nogle år, så rykkede jeg til Fredericia afdeling, hvor jeg blev gruppeformand. Altså som man sidder med de faglige sager og den direkte medlemsbetjening. Laver overenskomstforhandling og alt sådan noget. Ja. Og rykkede faktisk tilbage de sidste 3 år i 3F til hovedkontoret, hvor jeg fik en lederstilling i vores kursusafdeling. Så altså 3F, det, altså, når jeg siger det der med, at jeg har en baggrund som fisker, ja, det er meget lidt. Fra kvart i 12 til 12. Jeg har jo langt største del af mit arbejdsliv, har jeg jo været i 3F. Ja. Og det betyder sindssygt meget for mig. Hvornår kom du til 3F hver år? Hvad kom du der til? I 5. I 5? Ja. Og du er cirka 41 år i dag? Ja. Så en små 15 år? Ja. Ja. Spændende, Sten. Ja. Vi skal også snakke om dit voksenliv, hvor du rigtig giver en gas og havner i politik og sådan noget. Men det skal vi først, når vi har hørt musik med den røde tråd. Kom her. Hvem mon man er,
før man bliver til et stjerneskud, et puslespil, en tanketorsk, en gulerod. Man må for fan have været nå. Moders bomber rød og vild, til min far sagde hun gild. Vi var en kæmpe børneflok, og der var aldrig penge nok. Jeg 8 år, så var jeg klar til at gå på kaffebar. Min ryg så ud som stivret flæsk, og dagen så var tør til sig. Jeg voksede og koksede, og jeg fandt min plads i solen. I skolen lærte jeg at skrive. Pause. Velkommen tilbage i studiet, hvor vi i dag har besøg af borgmester Sten Vrist. Sten, vi har jo snakket lidt om din opvækst og din job og din, der, hvor du er kommet til. Du flyttede ud til Sønderskov. Præcis. I et hus, nybygget. Ja. Hvordan var livet derude? Hvad var det for et sted? Jamen, det var jo et kvarter, som kom halv i gang, og så kom finanskrisen. Og så gik det altså i storm byggeriet. Okay. Hvor langt var I nået der? Vi var færdige. Okay. Vi nåede lige at blive færdige, da boligmarkedet det ligesom vendt. Ja. Men det var jo også et nyt kvarter, og super godt naboskab på vejen. Det er et godt sted at bo. Men der sker jo også noget personligt, privat. På privatfronten, gør det ikke det? Jo, det gør der. Efter 3 år, der finder min daværende og jeg ud af, at det var det. Okay. Så hun flytter. Ja. Børnene, de får den der UU-ordning, hvor de bor en uge det ene sted og en uge det andet sted. Jeg er ikke sikker på den dag i dag, om det er en ordning, jeg vil anbefale alle at gå ind i. Nej. Men vi har
igennem årene haft et rigtig godt samarbejde. Det var svært i starten, når man lige går fra hinanden, og der er stadigvæk glemte følelser. Men indtil man kommer derhen, hvor man så ligesom siger, det vi er fælles om i dag, det er, at vi er forældre til de samme børn. Ja, lige præcis. Og det er sådan set det, vi skal bruge vores energi på, det er at være fælles forældre til de samme børn. Så jamen, hun har været med på ferie. Vi har holdt indimellem også jul sammen, og er en god ven i dag. Vi har en konfirmation, vi skal holde sammen på lørdag, for den mindste af de to af drengene, vi har sammen. Det er fint. Og et par år efter, der kommer Berit ind i mit liv. Ja. Ja, nogle gange så har jeg sådan en idé om, at de to de snakker mere sammen. Sådan. De har et godt forhold til det. Ja, det er fint. Ja. Og nogle gange så rotter de så også sammen. Det er lidt, det er lidt mindre, mindre godt. Det er så mindre godt, når det sker. Ja. Og i 13, der kom der jo en familiemedlem mere i huset. Ja, så I har et fælles barn. Ja, vi har et fælles barn. Ja. Så nu er der tre drenge. Ja. Og i mellemtiden så er hun så flyttet ud af kommunen, så drengene de er ved os alle tre. Din tidligere kone. Også de store drenge, de er der. Ja. De er på weekend derude en gang imellem, og en hverdag i ny og næ. Men ellers så er det et lille hus med tre glade drenge med far på. Fantastisk. Sten, vi kommer nok ikke uden at snakke omkring din politiske karriere. Nej. Nu er du jo 3F-mand, så politik har du jo i et eller andet omfang stiftet bekendtskab med i en forholdsvis tidlig alder, tænker jeg. Ja. Men hvordan blev du politisk aktiv? Hvordan havnede du i lokalpolitik i Fredericia? Jeg er faktisk på en sport nogle gange tidligere, hvor jeg kørte rundt med 3F. Også hvor vi har mødt forskellige folk på, men jeg har lyst til at stille op til Folketinget. Folketinget, ja? Ja, jeg har spurgt om nogle gange. Ja. Ja, det har jeg sagt nej til. For hvilket parti? Badum. Ja, præcis. Jamen, jeg har været erklæret socialdemokrat i rigtig mange år. Ja. Men altså, når man også står der i en årgang alene med to drenge, og i forvejen synes man, har svært ved at prioritere. Ja. Skulle jeg gøre noget, så skulle det gøre noget, der gjorde deres hverdag bedre. Mm. Og der var jeg bare sådan ret overbevist om, hvis jeg kom ind som nyvalgt folketingsmedlem, hvis det skulle lykkes at blive valgt, så ville jeg ende med at blive ordfører for flersproghed eller et eller andet. Ja. Og så var der også den afstand jo pludselig, fordi det foregår jo ikke i Fredericia. Nej, det er så den anden side af historien også. Ja. Så det har jeg ikke haft lyst til. Så, men det der med at sige, hvis jeg så skulle gøre noget, så skulle det være noget, der gjorde min børns liv bedre. Ja. Og jeg oplevede jo, synes jeg, det der med, at jeg kan huske, at jeg havde en episode, og det kan godt være, at det bliver sådan lidt banalt nu. Men jeg var sådan meget styret. Jeg vidste, at hjemme, der var det en slags bleer, og jeg har afleveret nogle bleer til Victor nede i børnehaven af en anden mærke. Da han så kom hjem i det samme mærke, som han var kommet afsted i, så vidste jeg godt, at det havde været en lang dag for Victor. Og givetvis med nogle halvdårlige nummeringer. Ja. Det er jo ikke fordi, der findes... det er jo ikke dårlige pædagoger. Nej. Men det der har bare ikke været nok hænder. Ja, lige præcis. Jeg tænkte, hvad det er, det er simpelthen nødt til at gøre noget ved. Okay. Og det var jo på det tidspunkt, hvor der skete meget i Fredericia, der tilbage i 2012-13 stykker, hvor der virkelig var fart på det politiske billede i Fredericia også, og valgte så at sige, at jeg ville gerne med på det hold dengang, og kørte valgkamp i et år eller sådan noget. Det skulle bare lykkes. Og blev også valgt, og fik meget fint valg dengang i 13. Og det var under borgmester Bjergård, ikke? Det var Jacob. Ja. Vi kom ind samtidig i byrådet. Okay. Jeg troede så, at nu skulle jeg ind og arbejde med børn. Det kom jeg så ikke til. Nej. Hvad havnede du i? Hvilket udvalg havnede du i på det tidspunkt? Så troede jeg, at så skulle jeg i hvert fald ind og være formand for det der beskæftigelse. Ja. Fordi jeg jo, det vidste jeg noget om. Det gjorde du også, ja. Men jeg endte med at komme ind som næstformand i det, der hedder By og Teknik. Yes. Hvor Jean Brahe, han var formand. Ja. Og det tænkte jeg godt nok. Lokalplaner og kommuneplaner, hvad er det for en størrelse? Jeg slet ikke. Nej. Men jeg fandt jo ud af, at det noget nærmest var krumtappen i udviklingen af en kommune. Ja. Så jeg var rigtig glad ved, at Jacob han, sendte mig i den retning. Mm. Jeg ville gerne have arbejdet med børn. Det var ingen hemmelighed. Men jeg må sige, sådan i bakspejl, når man ser, det var der jo andre gode folk, der gjorde. Og normeringerne i dag er nogle helt anderledes nogen end dem Victor, han var igennem i børnehaven. Ja. Så det er fint. Men jeg kom jo ind på det område der med lokalplan og byggesager og alt det.
Og så sker der jo desværre det, at Jan Brahe, han går hen og dør. Ja. Ham har jeg virkelig lært meget af i politik. Men han var han ikke arkitekt, eller hvad var det? Han var arkitekt og konservativ. Ja. Havde en kæmpe erfaring. Jeg tror, han har været formand for Realdania, og havde også siddet i byrådet tidligere. Ja, det er præcis. Så han kom jo bare ind. Han havde en god habitus, kan man sige. Han havde virkelig hans væsen med sig. Ja. Men vi var meget, meget syg, og vi havde samtaler til det sidste. Så dør han jo. Og jeg spørger, om jeg kunne tænke mig at overtage formandsposten efter Jan. Og det vil jeg gerne. Men jeg vil gerne have, at Nicolai Hygge, han så blev næstformand. Ja, man skal jo lige sige, at Nicolai Hygge er jo ikke fordi det er fra Socialdemokratiet. Nej, det er han ikke. Han er venstremand, ikke? Han er venstremand. Ja. Hvorfor en venstremand ind som din højre hånd i det udvalg? Ja, jeg tror på, at man skal udfordre hinanden. Det er klart. Det er den ene del af det. Ja. Men han er også ung jo. Ung også. Ja. Men han er virkelig, altså jeg savner Jan Brahe i byrådsarbejde. Jeg savner virkelig også Nicolai Hygge. Mm. Han kom myre forberedt. Ja. Han holdt mig skarp. Ja. Altså, fedt. Han var virkelig, og så var han jo, ja, vi ventede med, for et godt venskab. Mm. Og jeg har haft nogle sjove stunder sammen også. Det er sådan en, jeg håber, vi en dag ser igen. I skal ikke stemme på ham, men skulle der være nogen, der går den retning, så kunne han da være et alternativ. Ja. Men han er virkelig bare en god politiker. Mm. Og man får mange gange de bedste venner i politik i andre partier. Ja. Og det er han bare billedet på for mig. Ja. Så. Men det var 4 år fra 13 til 17, ikke? 13 til 17. Du skulle til valg igen i 17. Hvad var mavefornemmelsen der? Og var du sikker på at komme ind, eller var det virkelig en kamp for dig egentlig at få dig selv overbevist om, at det her det er easy peasy? Jeg var faktisk i tvivl, om jeg skulle. Okay. Nu havde jeg fået job igen på hovedkontoret i 3F. Og det ligger? I København. I København, okay. Jeg ligger heldigvis lige ved siden af banegården derovre. Ja. Men der er stadigvæk en time og 42 hver vej med toget. Ja. Så jeg sagde til Jakob, at en præmis for mig, det var, at skulle det gå så vildt, at man på genvalg, så skulle jeg ikke længere sidde i 4 udvalg. Så skulle jeg have lov at hælde i mig et udvalg, og allerhelst det, der så var kommet til at hedde By og Plan på det tidspunkt, jeg var rigtig glad for. Mm. Og det lykkedes så. Men jeg havde slet ikke den samme energi til at lave valgkamp, som jeg havde i gang før. Nej. Jeg gik faktisk også lidt tilbage til det valg. Okay. På trods af, at Socialdemokratiet jo den grad gik frem. Ja, det skal jeg love for. Det var nogle vilde tal i virkeligheden. Jamen, det var helt vanvittigt. Ja. Det var helt vanvittigt. Men jeg er glad ved, at jeg gjorde det. Altså, tag endelig ikke fejl af det. Men det var med de overvejelser af, om jeg kunne lægge det i det. Men jeg kunne få lov i den og dedikere mig et udvalg. Man kunne så også sige, der kom mange socialdemokrater ind, så der var også flere om at dele opgaverne. Det er rigtigt, der kommer rigtig, rigtig mange nye ind. Og mange nye ind også, ja. Men det der, når du står i den situation, og på det tidspunkt har den følelse i maven af, skal ikke, og hvor meget tid, og hvor meget jeg kan involvere, der var du slet ikke bevidst om, hvad det egentlig var for valgperiode, du endte ud med at være i. Ja, det var en. Hvordan startede valgperioden? Hvordan faldt du til rette ny valgperiode? Og jamen, det fortsatte jo lidt som business as usual. Ja. Vi var flere socialdemokrater. Det var faktisk også en lidt sværere størrelse. Det der med at sidde med absolut flertal, det er ikke en nem størrelse. Nej, ikke hvis man vil. Ikke hvis man havde de andre med. Præcis. Men det var jo spændende år. Altså, det gik jo meget godt i Fredericia. Jeg gør det jo sådan set stadigvæk. Men der var fart på. Så kom corona. Ja. Og så var det noget af det mest mærkelige byrådstid, jeg kan huske. Var det også der teater, de mistede pusten? Teater mistede pusten. Ja. Var det lige i starten? Det var lige starten af corona i hvert fald. Det var lige starten. Ja, for vi havde ikke byrådsmøde i byrådssalen, da vi flyttede ud, kan jeg huske. Ja. Da vi havde det møde i idrætscenteret. Og holde byrådsmøder på Teams, og vi var også der, hvor vi satte turbo på anlæg, altså i en helt ekstrem grad, ikke? Altså,
hvor vi på gode år tidligere har brugt omkring 200 millioner på anlæg, så vi også bruge over 600 millioner. Mm. Så det var virkelig fart på, og måske de også gik for stærkt indimellem. Men det var det rigtige at gøre til at holde hånden under beskæftigelsen, når man kigger ind i sådan en potentiel ret voldsom krise. Men du var slet ikke klar over på det tidspunkt, at det her det var måske kun tomme af et isbjerg af, hvad du oplevede i den valgperiode her? Nej, overhovedet ikke. Altså, der er også mange, der har spurgt, jamen, det havde været aftalt, at så blev du politisk ordfører, Sten, lige pludselig. Jamen, det var jeg også i perioden før. Ja, det var sådan set ikke noget nyt i. Og jeg har jo hele tiden tænkt, jamen, mig og Jacob var jo stort set, han var 3 år ældre, ikke? Men jeg havde jo set ham sidde der i mange år. Og jeg skulle bare være politisk ordfører og udvalgsformand for det udvalg, og så var det jo fint. Men der sker noget i slutningen af valgperioden, det inden for det sidste års tid, inden det næste valg. Hvordan var dit liv der skruet sammen? Fungerede det stadig med 3 knægter derhjemme? Og det fungerede. Jeg havde et godt job. Var glad for, for det udvalg, jeg havde i byrådet. Ja, et udvalg så kun, ikke? Ja, ja. Et udvalg. Så du havde det egentlig, som du havde ønsket det, og det fungerede? Ja, det fungerede super fint. Ja. Og der var masser af gang i butikken i By og Plan. Ja. Jeg er jo rigtig glad ved den. Men så sker der jo det den 8. december. Der ringer Jacob til mig, at han havde fået et nyt arbejde. Og sådan, okay. Det ved jeg ikke lige. Ja, og at han ville kalde til gruppen møde om eftermiddagen. Og at de ville foreslå mig til gruppen. Lad os lige dvæle der ganske kort, for det er et telefonopkald, tænker jeg, som du sjældent oplever. Jamen, jeg kan huske, jeg har været faktisk hjemme den dag, det gjorde Berit også. Ja. Må sådan lige gå ind på, hun arbejder ved Alka og griner lidt af, og så banker vi på Alka-kontoret og siger, må jeg lige forsyre. Og det er sådan, jeg skal lige fortælle noget. Jamen, det gør du bare. Jeg bakker det op. Ja, nu skal vi nu. Nu prøver lige igen at sige, hvad det var, han sagde. Men jeg havde brug for at afklare med mit arbejde. Altså, hvordan ville de overhovedet se på det, hvis det var, at altså, der var mange mænder undervejs. Jeg var jo ikke, altså, du når ikke at forholde dig til det. Jeg havde brug for, at vi ligesom lige fik ro på nu. Så vi havde gruppen med om eftermiddagen over Teams. Hvor Jacob fortæller gruppen, der sidder helt, hvad skete der, at han har fået nyt arbejde. Så hæver gruppeformanden mødet og siger, det er fint. Jeg ringer rundt til jer og hører, hvor I er, han hver især. Og så ringede han til mig, Søren Larsen, der er gruppeformand, og siger, nu skal du høre, hele gruppen synes, du skal være borgmester. Og jeg havde måske forberedt på, at det kunne godt være, at vi skulle ud i en situation, hvor at der skulle være ugeafstemninger. Det har Socialdemokratiet prøvet før historisk, da en borgmester døde for mange år siden. Da Uffe var borgmester, der var det jo Henning Due, altså langt forløb. Ja. Så det var simpelthen det, jeg skulle sådan lige kigge ind i, og overhovedet vil jeg så ind i sådan et forløb. Og så når jeg bare siger sådan, jamen, prøv at sådan, det er meget fint, men hvad siger partiforeningen? Altså vi kunne faktisk have en situation, hvor at jeg så sagde ja. Og så kom jeg til generalforsamling i partiet, og så vælger jeg dansk spidskandidat. Ja. Jeg så både udvalgsformandsposten væk og mit arbejde væk. Ja, lige præcis. Det er sjovt, du siger det, Sten, for jeg har lige indkaldt på Teams også. Nå, ja, det kunne man jo lige gøre. Nå ja, selvfølgelig. Det er jo lidt anden tid på det tidspunkt, hvor man egentlig kunne mødes. Ja, det går meget stærkt nu. Ja, lige præcis. Og de går begge to, både Søren og partiforeningsformanden, ud samme aften og siger, at de to forskellige grupperinger peger på mig. Der brændte min verden sammen på godt og ondt. Altså det var jeg tror ikke, det er svært at forestille sig hvor vildt det er. Man skal måske være politiker for at synes sådan noget er stort i den forstand. Man kan jo sige, det er jo ikke noget man oplever, det er ikke noget man sandsynligvis nogensinde oplever igen. Det er jo egentlig en mini krisesituation man bliver sat i, fordi du skal jo give slip, sandsynligvis tage beslutningen om at slippe det liv du har, og så. Og du ved ikke, hvad du giver slip til. Præcis. Og altså,
I løbet af 45 minutter var der 38 ugers opkald. Journalister, altså fra hele Danmark af, og folk, lykønskninger selvfølgelig også, der begyndte at sms, og der var rød flag på hele telefonen. Ja. Faktisk i en grad til sidst, at den gik kold. Ja. Så man må simpelthen til sidst så måtte tage lille Axels telefon og begynde at ringe tilbage til nogle af de der numre der. Ja. Det kan jeg ikke. Jeg skal sove på det her. Ja. Det var så det eneste, jeg ikke gjorde den nat. Ja, det, det kunne godt forestille mig, det var svært. Det er så dumt sæt, men det skal jeg lige sove på. Ja, det kan man jo ikke. Det siges, man er bedst til at beslutte, hvis man lige har sovet på tingene. Ja, ja, det er. Men hvornår stod det klart for dig, at du gerne tog, at du vil tage kampen? Det, altså, det gjorde det jo altså, i løbet af allerede af den første dag. Ikke? Mm. Men jeg har simpelthen bare brug for lige få ro på. Ikke? Og skulle ikke til at stå med journalister hjemme på gaden kl. 23.30 eller et eller andet. Vel? Altså ro på nu, og så få samling på, og lige gøre nogle tanker om, hvad det egentlig overhovedet vil sige. Ja. Altså jeg var klar over, når jeg gik ud og stillede mig på platformen, så ville den være brændende, og så ville folk jo stille spørgsmål. Hmm. Hvad vil du gerne opnå? Man skal tænke, at normalt det forløb, hvis man siger, at man gerne vil være borgmester i en eller anden given kommune, så starter man jo med at gøre sig selv nogle overvejelser. Vil jeg stille op til næste generalforsamling i vores parti? Som ja. Og så kan man gå og overveje det. Så kan det være, at det ender i et kampvalgsforløb over nogle uger. Så går der jo måske et år indtil der er kommunalvalg. Og derfra går der jo så nogle måneder indtil du reelt tiltræder. Det der loop der. Det er ikke. Er 12 timer. Mm. Altså, så du, det var så sindssygt. Hvad sagde Berit? Hvad sagde ungerne? Rollen som borgmester er jo landsbyhøvdingen, kan man sige, på mange måder. Altså, du får pludselig en anden status, og du får pludselig også en masse ting, du egentlig skal være ops på. Og, altså, du kan jo ikke bare lige pludselig være anonym med sten, der er i byrådet. Du er pludselig værmandseje. Når du møder på gaden, folk vil se dig som borgmester, ja. Ikke som Sten Vrist i den forstand. Hvordan var det, hvordan var det at skulle tage stilling til at blive en offentlig person? Altså, jeg troede måske lidt naivt, at man var sådan halvoffentlig som byrådspolitiker. Jeg troede, altså, egentlig. Men det opdagede jeg faktisk først efter det sindssygt skifte, der var i det. Mm. Jeg var ikke rykket ind på borgmesterkontoret på det her tidspunkt. De første dage, der var sådan set bare ham, som Socialdemokratiet ville indstille til det byrådsmøde, som var planlagt langt senere, først hen i januar. Mm. Men jeg havde taget efterhånden ret mange interview og portrætter hjemme fra gadetrappen af i det samme blazersæt, så tog ned i byen for at finde mig et nyt sæt. Og der kunne jeg mærke forskellen. Der var så begyndt at køre en del dårlig historie på det tidspunkt, og al mediebevågenhed var på Fredericia, på Jakob og på mig og kommunen som hele. Så det er klart, at folk kunne godt kende det der ansigt, der kom gående. Der kunne jeg sådan høre væske og Det var voldsomt. Det tror jeg gerne. Det skal man godt nok lige vende sig til. Og det var langt de fleste, der var folk, der sagde tillykke. Mm. Vil jeg godt sige. Og vi var taget rigtig godt imod. Men det var en omvæltning, det der. Og så var der jo et langt forløb hen i december. Hvor at planen var egentlig, at vi skulle have haft byrådsmøde i slutningen af januar. Og så skulle jeg tiltræde 1. februar. Men altså, det der mediemæssige pres, der kom på Fredericia Kommune, altså, det var jo ekstremt. Ja. Så det ender med, at Jakob han siger, imellem jul og nytår, nu indkalder han til byrådsmøde, og så var det fra 1. januar i stedet for, at jeg så skulle tiltræde. Og det var jeg egentlig glad for, altså, så man kunne få taget det skifte. Jo, det er også et godt tidspunkt skift, hvis den er jo, også i forhold til budget og alt muligt andet, du har styr på det helt fra starten af. Jo, men det var jo mærkeligt på mange måder, ikke? Altså, det møde, hvor jeg fik borgmesterkæde på, det var på Teams. Ja. Den måde, jeg startede på, det var jo at stå hjemme og kigge på raketter. Ja. Men alligevel også surrealistisk, var det ikke det? Jamen, det var vanvittigt. Altså, det var vanvittigt, og det, når du spørger, hvordan familien tog imod, heldigvis tror jeg, at børnene, de var jo hjemmeskolen. Ja, det var det på det tidspunkt i hvert fald, ja. Og det der med, altså deres,
de fik det jo også kun i bider så. Hmm. Det der med at komme hen i en skole, ikke? Og så. Jo, det er klart. Så vil der være snak i grunden. Men ja. Pludselig så, altså den store dreng, han bliver 17 lige om lidt, ikke? Altså hans sociale liv, altså Facebook og alting, det blev bare oversvømmet med far. Så han stemte faktisk lidt ud af sådan nogle ting. Ja. Vi har også haft nogle gange, hvor at han er sådan lidt en indadvendt dreng. Mm. Jeg har lovet det skiftet der, at journalister, de kommer ikke ind hjemme mere. Nej. Det var en del af dealen derhjemme. Mm. At børnene behøves ikke at være en del af det. Nej. Men så har vi prøvet på gange, hvor lige pludselig har været et journalisthold ude på trappen om morgenen. Til en uanmeldt eller sådan noget? Ja, hvor Mads han skulle over i skuret, hans lille skuter, ikke? Og ikke kunne komme ud igen, fordi han ikke ville ud i det der inferno der. Så det er meget sådan beskyttende over. Ja, det kan jeg forstå. Så der har været en pris i det der. Mm. Og han skal ikke betale den. Nej. De ting, jeg gør, står jeg på mål for. Ja. Så jeg prøver meget på, de er jo en gang imellem med til ting. Mm. Men det er mest den mellemste og den mindste. De skal have lov at tage det, der i bider. Men der kommer jo et år, hvor du er borgmester på bekostning af Jacob Bjergård, han forlod posten. Hvordan var det at være sten i det år? Et er at være borgmester og have sin gøremål, der skal til at sætte sig ind i så mange ting, som du egentlig skulle der. Men hvordan var det, når du kunne du stemple ud og være far sten og bedsmand? Altså, hvordan klarer du det år? Indtil vi holder det famøse pressemøde i starten af marts, der var jeg ikke noget ved vent derhjemme. Nej. De første uger i december var det jo rådhus derhjemme. Ja. Det lignede jo en begravelse. Der blev sådan blomster. Vi havde til sidst ikke nogen steder, vi kunne sætte dem. Man skal forestille sig, at der er jo ikke noget rådhus, vel? Altså, nej. Rådhus var hjemme. Ja, lige præcis. Så vores spisebord og alting, vi sad jo i det der, det går ikke. Så da der kom skiftet også, så var simpelthen at sige, når jeg laver rådhus-ting, så gør jeg det på rådhus. Ja. Men det betød jo også lange dage. Ja. Så i lange perioder, der var det helt normalt, at jeg var taget hjemmefra længe før, at de stod op. Og lyset på rådhuset, det var lidt en trist joke. Det sluttede altså efter, at lyset på børnebørnsen og dem blev slukket. Ja. Og det var sådan 6 dage i ugen, 7 indimellem os. Ja. Men det var det, vi stod i. Ja. Altså, det var sådan en krisesituation. Det var en krisesituation, og sådan ville det være for enhver borgmester. Ja, lige præcis. Sådan er det. Men det er også et job, kan man sige, fordi du skal overtage en skude, som bare gynger, og du skal så få stabiliseret den. Og det kan du ikke, altså du gør det hjemmefra, men du er nødt til at... Det er sådan, det er. Ja, lige præcis. Men stille og roligt kommer vi jo på den anden side af det igen. Ja. Og, hvornår begynder det for dig personligt også at give mening med det, du skal, hvor du ikke skal nøjes med brandslukning og oprydning? Hvornår kan du begynde at blive borgmester og så kunne skille tingene lidt mere ad i forhold til det private? På den anden side af det pressemøde der. Okay. Og på den anden side af corona. Fordi der, altså, det var jo nogle hårde ting, vi stod i, men der er også mange super fede ting i det job. Der har faktisk sygt været masser af læring i de der... ja. Du har fået rekordlæring i ting. Jo, jeg fik sådan et crash-kursus i uger, ikke? Ja. Men altså, der er mange udadvendte. Man møder mennesker og ude til ting. Mm. Det var jo lukket ned på grund af corona. Ja, jamen lige præcis. Så altså, der var ikke noget af det der sted, du fik lavet batterierne op i jobbet, vel? Nej, nej. Det er ligesom det vender der. Der er begyndt at blive super fedt. Hvad var den første officielle opgave, hvor du kunne tage ud som borgmester? Ja, det var faktisk allerede 2. januar. Hvor du lige har fået kæden? Eller? Jeg har lige fået kæden. Ja. Der var jeg ude og tage imod de første vacciner. Det er nogle debuter, du får kørt igennem der. Ja, det var ikke mig, der tog imod dem. nej, men det var der, vi fik de første injektioner i Fredericia, ikke? Ja. Jo, ude på Hyppehus, hvor vi var ude og tage imod derude. Ja. Hvor at... Jeg skulle give interview blandt andet til jer, tror jeg, der var med derude dengang. Men og så kommer der bare en række af opgaver, og super spændende også, som man ikke sådan helt tænker, hvad laver en borgmester. For eksempel, så sidder jeg i Billund Lufthavns bestyrelse.
Jeg tror ikke, det er alle i Fredericia, der faktisk er helt med på, at vi som borgere i Fredericia, vi er medejere af Billund Lufthavn. Så jeg rendte jo rundt derover til møder i foråret, hvor man kunne se en forfærdelig tom hal. Ja, og flyet står parkeret udenfor måske. En til tre daglige afgange. Og, ja. Altså det var sådan en side af det. Mm. Sådan en masse små solstråler, man er ude ved folk, der har 40 jubilæum i kommunen, og med dronningens fortjeningsmedalje. Alt muligt. Ja. Du spænder jo fra, altså det er jo et vidt spændefelt, du i virkeligheden skal beskæftige dig indenfor. Og mange gange så er det jo, altså spændet oplever du samme dag, og skifterne flere gange samme dag. Ja. Hvordan var det, du ved, når du lukkede øjnene, fordi det er tit det der, man skal til at reflektere over dagen. Når du ligger i seng derhjemme og lukker øjnene og skal reflektere fra de indtryk, du havde der, hvordan formodede du, hvordan afladede du i virkeligheden? Fordi det må da ikke godt nok have krævet noget af det aggregat for at kunne afrede, eller hvad det afrigger? Jeg har den egenskab, når jeg rammer hovedet på den, så er det fordi, jeg er træt. Okay. Og så falder jeg søvn. På nært, der sker jo nogle gange, man siger, at jeg skal lige sove på det, så gør man ikke. Nej. Men jeg er god til, hvis jeg har et eller andet, jeg skal næste dag, så tager jeg en note på min telefon, og så er det ud af hovedet, og så tager vi det i morgen. Det er jeg god til. Men du kommer igennem det år her, og det er jo på mange måder området spændende. Du får en rekord introduktion i at være borgmester, og du oplever garanteret rigtig mange ting, som du ellers ville have taget år om at opleve som borgmester. Mm. Men så kommer der jo et valg igen, og der må I jo også i Socialdemokraterne have tænkt, jamen det her, hvor bærer det os hen? Bliver vi straffet nu, eller har vi formået at stabilisere bølgegangen i Fredericia? Hvad var optakten til det her? Hvordan havde du det med det valg, der kom her i 21? Heldigvis, så vil jeg sige, at vi har nogle rigtig gode folk i baglandet, der tog styringen af selve det der med valgkamp og plakat og møde og valgbutik og alt det der, og kandidathold og så videre. Men det var de første valg som borgmesterkandidat i virkeligheden? Ja, det var det. Ja. Så det må du også have givet nogle søvnløse netter. Altså, det er jo en halv lang jobsamtale, du kommer til. Det tænker jeg. Og ansættelsesudvalget er sådan temmelig stort. Jeg tænker også, der kan være mange meninger der. så det er da klart, du får jo hænderne på kogepladen i det der. Men jeg havde det også sådan. Jamen helt ærligt, jeg har gjort, hvad jeg kunne. Mm. Og var det ikke godt nok, så er det også fair nok. Præcis. Så vil folk noget andet. Ja. Og så skulle jeg nok finde noget andet at give mig til. Men jeg ville jo gerne genvælges, for jeg var glad ved det. Det er meget tidigt, tænker jeg. Jeg var glad ved det. Altså, det er jo ingen hemmelighed, havde valget lagt februar måned, i stedet for november måned, så kunne du godt være, at jeg havde sådan overvejet med hovedet gade. Det var da ikke sådan den fedeste oplevelse, at stå i det. Men jeg var bare glad for det. Ja. Og var jo en del af et godt hold, med gode kollegaer på det hold. Og man kan sige, at sådan historisk, så er Socialdemokratiet lagt der omkring 8-9-10 mandater mange gange. Og så i 17 får vi så det der ekstremvalg på 13. Det var vi jo glade ved at have det udgangspunkt, da vi gik ind i den her valgperiode, at der var ligesom noget at stå imod med. Men valgnatten nede i tøjhuset, jamen, kan du huske den? Ja, det kan jeg godt. Vi kommer ned, Søren og mig, på et tidspunkt, hvor at de sidste store valgsteder de mangler. Det ser ikke alt for godt ud. Faktisk så var der jo en lang periode af aften, hvor det så anderledes ud. Ja. Men historisk så er det de store valgsteder i Fredericia, der afgør valget. Og det gjorde de også den her gang. Mm. Jeg kan huske, der kom nogle journalister rendende. Det vendt. Jeg skulle ikke stole på, der står hele den danske verdenspresse. Kunne tænke, man går ud og sige, at den er hjemme. Man skal sikkert i sin sag i hvert fald. Det gør man ikke. Nej. Det kunne blive komisk og pinligt. Træls faktisk, virkelig. Træls. Ja. Så jeg skulle sådan lige have den trykprøvet nogle gange. Ja. Men I vandt jo. Ja, og så var der jo et langt forløb derefter, hvor at folk ville have mig til at gå ud og sige, at jeg var hjemme. Men det vi er ikke. Mm. Vi kunne godt have lukket med SF og Enhedslisten ret hurtigt. Men i lyset af det, Fredericia har været igennem, så var det vigtigt for mig at bruge den tid, det tog på at få flest med.
Ja, det er rigtigt, når der var en lang periode efter, det tog faktisk rimelig langt. Et par dage eller sådan noget. Ja, det er præcis. Og folk sagde, at vi var nogle af de sidste. Ja. Men jeg vil hellere vende om at sige, at vi var nogle af de første. Vi var nogle af de første, der kom med en samlet konstituering. Og det skylder man at sige til de andre partier, det er også flot af dem, at gå ind i det samarbejde, oven på det, man har været igennem i Fredericia, og få lavet den konstituering i fællesskab. Det tror jeg er helt afgørende for, at vi kommer godt videre i Fredericia. Ny valgperiode, hvor du er valgt som borgmester. Hvordan var det at møde op på kontoret og sætte sig i stolen dagen efter, eller når du fik tid efter valget, og læne sig bag og sige, jamen, jeg gjorde det sgu. Jeg gjorde det. Jeg har jo rent faktisk, den her nu har ikke fået placeringen, jeg har rent faktisk fortjent den. Det er der mange, der spørger mig om det der. Ja. Men for mig, altså, jeg var formelt set også valgt som borgmester før. Borgmestervalget er sådan et tokammervalg. Først så skal man blive valgt til byrådet, og blandt dem, der vælger man så. Så man kan i virkeligheden vælge, hvem af de 21, man vil som borgmester. Men vi kan vel godt blive enige om, din stemmeprocent stod noget bedre ud på din vægtskål i forhold til valget forrige gang, ikke sandt? Ja, det skulle den også gerne, når præcis. Du står som spidskandidat. Ja, men det må have en følelse af, fordi det er jo personlige stemmer, du har fået. Ja, altså meget, meget, meget ydmyg over at få de stemmetal, jeg gjorde. Og det var også et rygstød til mig. Det tager jeg med mig videre. Den del af det. At der var jo nogen, der satte kryds ved et ønske om en borgmester. Tidligere har det jo været nogen, der satte kryds ved et ønske om et byrådsmedlem. Så det er klart. Men opgaven var jo den samme. Men du havde vel ikke forventning om, du skulle igennem en lige så hård periode nu, som du lige havde været igennem, eller hvad? Det håber jeg ikke. Nej, lige præcis. Jeg husker i starten, da lige var blevet valgt første gang, der var mange sådan, der ringede, og det var vildt fedt at opleve. Altså borgmestre, det er sådan en kollegafællesskab. Ja, ja. Der er 98 sammen i Danmark, men de holder meget godt sammen. Ja. Og så nogle fra andre partier også, som jeg ikke kendte, der ringede og siger, du må sige til, hvis du har brug for godt råd. De kunne godt se, at der skete nogle ting i Fredericia. Da så kom lidt længere hen, og så bad om godt råd. Det der har vi ikke prøvet før. Ja, præcis. Nu kan de ringe til dig, kan de? Nu kan de ringe hernede, kan de. Men ja, det er jo ikke en normal start for nogen borgmester, det jeg har været igennem. Nej, det må man sige. Typisk er det jo også sådan, når du så starter, så har du en gammel borgmester, du kan trække på. Jeg har ikke talt med ham siden 4. januar sidste år. Nej. Eller så har du en kommunaldirektør, du kan spare med. Hun var der de første par dage. Ja. Og organisationen har jo skulle løbe stærk, og mange nye folk. Og de har jo også alt andet lige været i en form for krise. Alt er blevet nogle tæppe, der var væk under. Jamen, alt, hvad de troede var, det er jo væk. Jamen, på mange måder har det jo været en genstart. Ja, lige præcis. Fredericia Kommune. Men altså, en kæmpe tak til dem, der har slået ring om Fredericia Kommune og været med til at trække os fremad igen. Jeg synes, vi er et godt sted. Nu er vi i 2022. Hvordan går det på hjemmefronten? Har du fået ro på? Jeg i hvert fald har fået lidt mere tid igen til de hobbyer, fået tiden til at gå med også. Ja. Og det er jeg rigtig glad ved. Og altså, det bliver jo sådan et job her, det bliver jo aldrig 7-4 eller 37 timer. Så skal man vælge noget andet. Ja. Men jeg synes, jeg får en balance med det. Jeg plejer gerne at sige, at vi skal helst tage enten lørdag eller søndag sammen. Ja. Sidste weekend her, det var så første gang i år, det ikke var muligt. Ja. Det var noget begge dage. Ja. Men ellers så har lige været på en lille påskeferie med min kone, hvor vi kunne tillade os at slukke telefonen. Ja. Og ja, vi når det, vi skal. Det er ikke vores hus, der står mest nymalet, men nej, det må vente. Ja. Altså sådan nogle ting, ikke? Så gør man noget andet. Ikke? Ja, lige præcis. Fantastisk. Sten, tusind tak, fordi du kiggede forbi og fortalte os din historie. Selv tak. Som ikke nødvendigvis var politisk. Det var Sten Vrist, fredsdagsborgmester. Kig med næste uge, hvor vi har besøg af endnu et spændende byrådsmedlem fra Fredericia Byråd.